Glædelig jul alle sammen. Hej alle sammen og hjertelig velkommen til endnu en video her på Phoenix YouTube-kanal. I dag der skal vi lave sådan en lille form for special, fordi at, som I nok kan se, så er julen ved at nærme sig. Det er meget snart den 24. december, og derfor tænker vi, at vi skal da lige lave en video, hvor vi ønsker jer en god jul. Fordi at, det synes vi da, I fortjener en rigtig, rigtig god jul, fordi I fortjener den bedste jul nogensinde, fordi I har simpelthen været så søde og gider at følge med på vores YouTube-kanal. Vi har lige pt. Over 2.000 følgere, og det er vi sindssygt taknemmelige for. Vi synes, det er så fedt, at der er nogen, der gider at følge med, og det vil bare gerne sige rigtig, rigtig mange gange tak. For der kommer til at ske nogle små ting i den her video her, blandt andet så kommer der til at være en rimelig vild giveaway, som kommer her senere i videoen, og den vil I nok ikke lige misse, fordi den er ret vild, en god julegave fra vores side af, fordi vi vil selvfølgelig gerne give tilbage til alle jer, der gider at sidde og se vores videoer. Nu når vi snakker omkring det her med giveaways og sådan noget her, så tænker jeg faktisk, at når vi rammer 5.000 følgere, der er lidt under 3.000 tilbage, så kommer vi til at lave en sindssygt crazy giveaway, altså virkelig, som bliver voldsom, og I har mulighed for at vinde en masse forskellige fede ting. Hvis I har mulighed for det, jamen, så skal I bare sige til jeres venner, familie, alle, I skal gå ind, og så trykke på subscribe, og det skal I altså bare ikke misse, fordi det bliver crazy. Det kan I altså godt glæde jer til. Så 5.000 subscribers, så kommer der en vanvittig giveaway. Men nu når det er jul, så ønsker man sig jo nogle forskellige ting. Jeg vil faktisk rigtig gerne høre, hvad I ønsker jer derude. Er det gamingudstyr? Er det kameraudstyr? Jamen, hvad ønsker jer? Det kunne være rigtig sjovt ligesom at se, hvad I ønsker jer. Det kan være, vi ønsker os noget af det samme. Jeg personligt ønsker mig kameraudstyr og sådan køkkenudstyr, fordi jeg er jo lige flyttet hjemmefra. Så skriv endelig, hvad I ønsker jer. Det kunne da være rigtig sjovt at se. Og så også, hvis I ser den her efter jul, jamen, så hvad I har fået. Det kunne være rigtig sjovt ligesom at se, om I får nogle af de ønsker, I egentlig ønsker jer til juleaften. Derover så må I selvfølgelig også meget gerne skrive, hvem I skal holde sammen med det. Er det familie? Er det venner? Hvem i jeres familie skal I holde det sammen med? Jeg skal personligt holde det sammen med min mor og mine to brødre. Og selvfølgelig min hund. Jeg holder ikke sammen med min kæreste. Jeg der følger med, så ved I måske, at jeg har en kæreste. Og hun holder det på Fyn. Jeg holder det hjemme hos min mor. Min mor og far er skilt, og vi holder den i år med min mor. Så skriv endelig, hvem I skal holde det sammen med. Det kunne da være meget sjovt lige at se. Men nu skal vi altså til det, folkens. Jeg tænker faktisk, vi skal hoppe ned i butikken. Er der julestemning dernede? Selvfølgelig er der det. Lad os hoppe derned. Prøv lige at se her, folkens. Det her, det er en Phoenix gamingstol. Og den har I mulighed for at vinde. Er den ikke lækker? Det blå design. Ej, hvor ser det spændende ud. Skal vi lige prøve at sætte os i den? Fantastisk. Åh, man sidder godt i den. Der er god padding. Den her har I altså mulighed for at vinde. En ekstra julegave fra vores side af. Det I skal gøre, det er, at I skal like den her video her. Så skal I trykke på klokken, så skal I subscribe. Og hvis I har en ekstra chance, jamen, så kan I gå over på vores Facebook-side, hvor I så selvfølgelig skal følge den, og så får I et ekstra lod, en ekstra chance for at vinde. Der vil være et link ned i beskrivelsen, men jeg synes, den er rimelig bladret, skal I lige se her. Den kan selvfølgelig også køre op og ned af hele muligheden. Så det er altså en ekstra fed julegave, I har mulighed for at vinde her. Jeg synes i hvert fald, det er en rimelig god gave. Den vil jeg da ikke sige nej tak til at få i ekstra julegave. Prøv lige at se den her. Så jeg tænker egentlig bare, at hvis I vil vinde den her, jamen, så skal I gøre det følgende. Og så tænker jeg egentlig bare, at vi skal komme tilbage til studiet. Og så er vi tilbage igen i studiet. Er det ikke en rimelig fed giveaway? Det tænker jeg vist nok lige. Den har I altså mulighed for at vinde. Jeg vil egentlig ikke sige så meget mere, end jeg håber, I får en rigtig, rigtig god jul. Jeg håber, I får de gaver, I ønsker jer. Jeg håber, I får noget rigtig lækkert mad. Flæskesteg, brune kartofler, and. Jamen det hele, og måske du vinder manden derude. Jeg håber i hvert fald i år, at jeg vinder manden. Og så må du meget gerne like den her video her. Du må gerne trykke på klokken, subscribe. Det har I muligvis nok allerede gjort, hvis I har deltaget i giveawayen. Så håber jeg egentlig bare, at I får en fantastisk jul. Vi ses. Ha' det rigtig dejligt. Hej hej.